Hvad så alle sammen? Velkommen til Mr. Lacunda her. I dag skal jeg så spille Minecraft Mini Dani. Så lad os lige gå ind, lave en verden. Sejr. Survival. Yes. Så er vi inde in the world. What the fuck? Hvad var det? Hello? World? Så skal vi bare i gang her. Så hugger vi træ, så holder din kæft. 2 får, yes. Er det der en village? Fuck, hvor perfekt, man. Lad os prøve at gå hen til den her vild. Wow. I må undskylde, hvis det lagger lidt. Hold kæft, village, ja. Lækkert. Det er alt, hvad jeg siger. Lækkert. Så hold da kæft, man. Det er fandme vores hus, det her. Så slipper jeg også for at bygge. De er nemlig lort til at bygge hus. Lækkert. Sådan. Og vi skal ikke have slabs. Vi skal nemlig have en seng. Det kan jeg rigtig godt lide. For jeres skyld er det på hard mode. Jeg kommer til at dø for styrt. Ja. Og hvis I ikke er glade med det, så synd for jer. Jeg kom til at klikke på Q. Vil du gerne holde din fede kæft. Jeg synes det kunne være sjovt, hvis det her var vores mine herinde. Nu vil jeg gerne, mange tak, ned til kabelstaven. Så hakker vi. Det er bare det, jeg bedst kan lide i Minecraft. Det er bare at sidde og bare høre den der dejlige lyd. Så er det op igen der. Jeg skruer lige en smule ned. Okay. Stenpickaxe. Stenpioks. Så er det ned ad min igen. Så det er fedt. Kul. Det er kul det der. Det er sådan noget hvidt pis. Jeg gider sgu da ikke af min hernede. Hvor var den der revne i jorden henne? Her var den. Vi passer lige lidt på. Iron. Fuck, hvor fedt. Det der var klamt. Jeg ved ikke om I hørte det, men der kom sådan en. Det var klamt. I love it. I love coal, man. I love coal. Hvad fanden sker der? Jeg satte den på hard mode, og så er jeg fandme så heldig. Det var fandme senere. Og det er ved at blive aften, så dør jeg. Det ved vi alle. Desuden så, hvis I har en PvP-server, så læg lige IP'en i beskrivelsen, så skal jeg nok lave en video på den, fordi jeg er fucking dårlig til PvP, så kan I komme ind og flække mig. Så kommer I sikkert til at grine af mig og sige, jeg flækkede lige Mr. Lacunda. Hvad fuck sker der lige for der lag? Gør de også det? Det lyder som pis det der, men det var den der lyd, zombien, Z-bilen. Jeg tror hurtigt lige, vi tager det her kul, før jeg skider. Don't kill me, please. Don't kill me, I said. Fuck af med dig. Dø. Mange tak. Nej, ikke edderkopperne. De er så ulækre. Hjem. Jeg skal hjem. Home. Sweet home Alabama. Ad for ulækkert. Jeg kan høre edderkoppen gå på det der. Fuck af med dig. Du er så ulækker. Ved du hvad, hold i jeres kæft altså. Nej, jeg tror zombierne kan komme ind. Det kan jeg ikke huske. Stone Sword lige nu. I kommer ikke her ind. Den der lyd, nej, seriøst, jeg får det kraftigt med dårligt, den der lyd med edderkoppen, der går, den der. Den er så disgusting. Den er så disgusting. Ed for dit liv. I bliver udenfor, idioter. Farvel. Hej. Desværre så har vi lukket lige nu, så de må gerne fuck af. Ja, mange tak. Farvel. Vi vil helst aldrig se dem igen. Jeg
synes, det er fedt, at vi starter ud med sådan iron pants og iron boots. Ja, der er ved at blive morgen. Så skal jeg bare ud og flække nogle bitches. Hvad fuck var det? Den der... Ritte. Bitte Shane. Yes. Look at this, my friend. Look at this. Jeg laver lige et iron sværd. Der er altså mange, der måske har gjort en lidt dum ting i den her by. Skal vi ikke bare sige det sådan? Men hvis de nærmer sig mig, mand, så skal de fandme have kartofler. Man siger, at det er godt for kroppen. Jeg siger, at det er godt for kadaveret. Jeg hader som de villagers, de er klamme. Skal jeg lige flække dem? Ja, jeg flækker dem fandme. Flæk it. Tid til PvP. Så dårligt til PvP er man sgu da heller ikke. Lige lidt weed der. Lige Snoop Dogg. Smoke weed every day. For helvede. Nej du. Det forstår ikke orden. Så er det kraftedeme ned mine. Det her, det er bare det bedste ved mine. Det er det. Det må jeg sige. Og nu byder vi velkommen til Mr. Lacundas røvdårlige Minecraft-slutning. Det var altså alt for den her episode i dag. Jeg har ikke... Vi ses altså, eller... Det her var slutningen på begyndelsen af min Let's Play. Håber I kunne lide videoen. Hvis I kunne, så husk at smide like. Hvis I er nye til den her kanal, så husk at subscribe. Og peace.